vi skal jo dag, vi skal jo dag interviewe mig jo. Omkring mig og min opvækst. Og der ved jeg, at du har forberedt mig spørgsmål. Hvis du skal pege på det bedste spørgsmål, du har forberedt, hvad vil du så mene der? Hej nu. Du er 26 og opvokset i Næstved. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Var du med i nogle klubber dengang? Jeg spillede her meget fodbold, lige siden at jeg var sådan noget 4 år gammel. Og hvor at jeg startede til fodbold, hvor der ikke var nogen der at spille mig. Og så stoppede jeg igen, fordi at jeg var sådan en, der var 82. Og så tænkte jeg, nu starter jeg sådan noget, hvor der ikke er nogen, der skal spille mig. Bort til for modstanderen. Og så startede jeg til bordtennis og badminton. Og så stod man og nøjlede med det. Nede i de der klubber, hvor man så kunne dygtiggøre sig, fordi man var sådan en, der ikke gad sådan noget holdsport. Og så blev jeg god til bordtennis. Og så startede jeg til fodbold igen, faktisk. Da jeg tænkte, nu er jeg god til noget, nu starter jeg til fodbold igen. Og så blev jeg målmand. Og så med jeg turde ikke at starte med at sige, at jeg bare skulle være målmand. Jeg meldte bare op med målhandsker. Og så sagde træneren, vil du gerne være målmand? Ja, vil jeg gerne. Og så var jeg målmand. Du var også med til Voice Cup? Til Voice Cup, ja, der var jeg også målmand. men der vil jeg også sige, der vil jeg lige også sige, at der var det 10 år siden, jeg sidst har spillet fodbold. Og der havde jeg faktisk ondt i ryggen i 14 dage efter, bare fordi jeg ikke kunne bevæge mig. Fandt du nogle gode venskaber, mens du var i de der klubber? Ja, det gør man, men det er ikke nogle venskaber, der stadig er. Det er som om, at når man flytter fra en udkantsby til København, så selvom man tror, at alt, hvad der er opbygget af kulturvenskaber og sådan noget for klubberne og sådan noget, det smuldrer lige så stille og roligt, synes jeg. Man har måske et par enkelte, altså, men jeg synes, at man finder bare noget nyt-agtigt, helt automatisk. Har du en studentereksamen? Ja, altså, nu siger du studentereksamen. Altså, jeg nej. En hvilken som helst uddannelse? Ja, det har jeg, men altså, det, der er så dumt, det er jo, at jeg brugte jo 3,5 år på at få en 2-årig på handelsskolen. Fordi at jeg startede på HG, så gik jeg derover, så gik jeg på HH i 2,5 år, og så droppede jeg ud. Og så fik jeg lov til at tage eksamen på HG, så jeg har en HG. Hvad har du ville med dit liv? Er det bare stand-up, hvor du tænkte, nå, det kan vi lige så godt tage? Eller havde du nogle planer før det? Nej, jeg har aldrig nogen sådan vildt noget med mit liv, og det er fordi, at jeg har gået siden jeg var 15 år og tænkt, jeg kunne godt tænke mig, fordi der så jeg mit første stand-up i fjernsynet. Der sad jeg, det var stand-up.dk fra 97, og tænkte, at det ville jeg gerne, men jeg turde ikke, og jeg vidste godt, at jeg kom aldrig til det, fordi jeg turde ikke. Og så var jeg soldat, og så da jeg var færdig med at være soldat, så blev jeg arbejdsløs, og så kunne jeg ikke få noget job, fordi jeg ikke havde nogen uddannelse. Og så blev jeg pakker i sådan en bageri, og så fik de mig der, og så blev jeg bager. Så tænkte jeg, så er det det, jeg vil. Jeg havde ikke rigtig nogen holdning til, hvor det bare henad. Men jeg havde sådan lyst til at starte til stand-up, og så gjorde jeg det lige pludselig. Men jeg havde ikke troet. Jeg tænkte, det er bare sådan en hobbyplan. Men så lige pludselig, så blev det mere en hobby, og så er det fint. Så slap jeg for at lave bæreting, som egentlig ikke var det, jeg ville, men som bare var der, at det var blevet rykket hen, fordi at jeg var en kujon, der bare lå ting styre mig, og fordi jeg ikke havde nogen holdning til noget som helst, eller nogen mening. Hvad betyder latter for dig? Det betyder, at man har det godt. Det betyder, at man kan gøre andre mennesker glade. Eller ikke glade. Ikke sådan så, at når de har været i en CS stand-up show, de bare er glade resten af måneden og bare tænker. Men man gør da lige den aften bedre, altså, hvor de så har fået en oplevelse forhåbentlig. Og jeg tror, at det skaber et eller andet positivt.